fransk er et vigtigt sprog på den måde, at det er en meget stor økonomi. Hvis ikke, at der kommer kvalificerede, kompetente mennesker ud og siger, at jeg har kobling mellem kommunikation, sprog og kultur, så misser vi et stort potentiale, tror jeg. Jeg tror, det jeg brænder for, det er de relationer, der opstår, når man sætter sig ind i, hvordan folks virkelighed er, og hvordan man kan løse de kommunikationsbehov, der er. Og en central del af det er jo, hvordan man opbygger relationer og gør det muligt, at kommunikationen glider så godt som muligt. Hvis vi kan forkorte den sproglige distance så meget som muligt, så har vi meget bedre forudsætninger for at etablere en god relation. Der er rigtig mange muligheder på fransktalende markeder i nogle rigtig, rigtig spændende brancher og industrier. Man er rigtig godt klædt på til en international karriere, hvis man satser på det franske.